Dygtig, dygtig Oscar. Jeg har gået og pusset nusset lidt for meget om ham hovedstaden, fordi det skal man i virkeligheden ikke. De skal behandles som heste. Det har været lidt for hyggeligt at have sådan en lille følgebase gående. Og den pris betaler jeg jo så nu. Nu må jeg jo så lære det kloge, hvordan jeg ligesom får ham rigtig heste gjort til hest igen. Kom. Oscar skal gå her. Oscar skal gå på den rigtige side. Ja. Det, der er gået galt, det er, at man får et føl, og de er jo søde. Og så behandler man dem måske en lille smule som børn, eller lidt som en hund eller et kæledyr. Dygtig dreng. Ja, yeah, dygtig dreng. Yeah. Det gik jo meget godt det første stykke tid, efter jeg fik ham hjem over fra Søren. Og det, jeg har turet alene, det var det der med at ride på ridebanen. Ja, men så var der det famøse stunt, hvor du... Ja. Hvor du lige pludselig vil sætte ham op i fart og begynde at ride rundt. Jeg tror, det er, han stopper og vender rundt, og wut, ja. Så ryger jeg af. Og det er nok det der, wut, det er nok det, der gør, at jeg... Man kom jo også bare hen og stod bag ved mig. Ja, der var jo ikke så gik han hen og stod helt lige op i nakken af dig og stod som om, og sagde, hvorfor hopper du af? Ja. Hvorfor hopper du lige pludselig af? Og det var jo sådan set godt. Det var et godt tegn, fordi det var et tegn på, at han godt vidste, at det var ikke... Sådan skulle det jo helst ikke være, jo. Det var noget andet, der skete der. Oscar, han skal prøve at have sprøjtet sådan noget i sin hale og sin man, så jeg bedre kan rette den ud, men det er han ikke så vild med. Så nu er Hildur lige med på sidelinjen, fordi jeg skal lige ture og gå all in her. Så sprøjter jeg her. Og hvis han så begynder at hoppe, så skal jeg bare blive ved, ikke? Jo. Og så hold den her. Præcis. Og så skal jeg gå væk, når han står stille. Lige så snart han står stille, så kigger han på dig. Ja. Sådan. Smasker han. Ja. Det er en accept. Ja. Så går du hen til ham igen. Med den her fremme? Ja. Bare gå, som om du vil. Ja. Og så sprøjter du. Men når du har gjort det et par gange eller tre, hvor du har ventet på reaktionen, fået reaktionen, så går det over. Og så kan du næsten udsætte en hest for hvad som helst. Og den vil altid vente på din reaktion og vente på, siger mor, det er farligt? Nej, det gjorde hun ikke. Nå, okay, så er alt okay. Må jeg rose ham? Rosen er, at du bare er stille, så jeg har faktisk kræver noget af ham. Så jeg har faktisk allerede rost ham? Du har rost ham, ja. Så alt det der med klap og godbidder, og det er faktisk slet ikke nødvendigt? Nej. Altså, jeg er jo helt glad indvendig. Det tør jeg jo slet ikke vise, for nu skal jeg jo lige vise ro, ikke? Men ja, men prøv at bakke lidt igen. Indvendigt, der jubler jeg over, at han rent faktisk lytter til mig. Det. Og så går du hen til ham igen med flasken først. Ja. Han skal tænke, hvad sagde mor? Var det, gjorde det ondt? Nej, det gjorde det ikke. Bliver bange? Nej, det gjorde jeg ikke. Bliver mor bange? Nej, det gjorde hun ikke. Okay, så er alt okay. Så er det den at sprøjte ham i hovedet. Jeg skulle lige til at sige, om jeg skal det. Skal jeg det? Ja, det skal du. Jeg sprøjter ham i hovedet med den her. Har du tænkt dig det? Ja. Og hvad gør jeg så, hvis han hopper? Så tager du fat i grimen, og du viser ham sprayflasken. Og så sprøjter du. Nu her. Ja. Ja. Og lige foran. Ja. Wow. Men nu har vi lært ham, han lige skal tænke sig om, inden han reagerer. For så finder han faktisk ud af, at det er ikke farligt. Der kan man bare se, alt kan lade sig gøre. Åh, hvor er det fedt. Hildur er i hvert fald meget mere konsekvent end Anna. Så der tror jeg faktisk, at hun kommer godt i lære hos en, der fortæller hende, at du er nødt til at gøre sådan og sådan med hesten. Jeg kan jo godt mærke, Hildur, over for mig, ikke? Der er det jo det der med, får jeg ikke en god bid? Ja. Puffe, bide. Ja. Det synes jeg ikke helt, han gør ved dig. Nej, det er, fordi han får aldrig noget ved mig. Nej. Så jeg tror, han har opgivet. Ja. Men nu kommer mor lige på besøg, så kan jeg godt se, så bliver han lidt... Ja, er der lige i den noget, der lomme? Ja. Eller er der ja. I den der hånd? Nej, det var også... Og det vil vi egentlig gerne væk fra, ikke? Af med det. Ja, af med det. Og ignorere det. Ja, okay. Når han får respekt sådan noget her, det vil du nok ikke tillade, vel? Nej. Hvad gør jeg så? Bare vush? Ja. Bare, ja. Jeg og altid lader ham bakke, så skal du ikke gå med. Nej, okay. Du er ikke. Du nej. Er lederen. Ja. Han skal gå væk fra dig. Ja. Ja, okay. Og spørgsmålet er nok, om jeg kan lære det. Fordi hvis man ikke er sådan en type, hvad så? Det er dig. Det er dit ja. Område. Det er my space. Og alt det der, det er hans space. Ja. Så han har jo rigeligt at gøre med. Han behøver ikke at være inde i dit område. Nej. Og han er sådan en type, der altid vil prøve at komme igen. For lige at prøve grænserne. Og det er det, han gør også under rytter. Ja. Og han overfører alt det her, det overfører han til ridning.
Så det er faktisk godt at tage det her. Altså, det skal man gøre helt fra fyld af. Ja. Fordi så lærer de, når her til og ikke mere. Ja. Okay. Ja, Anna, hun har været lidt bløde, lidt for bløde, og ikke sat nogen grænser for ham. Så nu er han blevet så stor, og nu kan han jo, nu prøver han sig frem og prøver at flytte nogle grænser. Og der skal Anna virkelig sætte sig igennem, og det er hun ikke en rigtig god person til, hvis man kan sige det sådan. Hun er ikke rigtig god til det. Uden at Anna faktisk ved det, tror jeg, så har hun sendt signaler ned til hesten og sige, der er et eller andet farligt her. Og så bliver han bange, fordi det, hun mærker, det går direkte igennem sadlen og ned til hesten. Det er gået godt nok, når vi skulle følges med nogen, men lige så snart vi så skulle ud selv, så har jeg, kan jeg mærke, så tør jeg ikke. Nej. Så sker der et eller andet og det, det er det samme problem, han har. Ja. Han tør heller ikke gå alene. Det er en skidt kombi. Det er en rigtig, rigtig skidt kombi. Så lærer han det aldrig. Nej. Så nu er vi i gang med noget træning med, at han skal gå alene. Og han, ja. Hvis han bliver bange, så skal han lytte til mig, før han reagerer. Ja. Og du skal hinanden. Hjemme i stuen i noget mental træning. Okay. du skal lære at være stolt og være selvsikker. Ja. Ja. Det skal jo gerne være sådan, vi kan ride ud over markerne på et tidspunkt, uden og så føle sig hjem igen også. You are just one of a kind, my dear. Such a good find, it's clear that you